Klokken den er 5:10, og vi lige fået lidt lækker morgenmad. Ja, og skal tage pakke sammen, så skal vi over i øveren, lige pusse sættet af. Og så skal vi ud på Refsaløen og give den smadret, så nu ser vi, hvad der sker derfra. Så er vi ved øveren. Vi skal lige ind og aflevere noget morgenbrød til Tøf, så han ikke får et følge, når vi går i gang med at øve så tidligt. Hvad er det? Så er vi færdige med at øve og ved at pakke gear sammen. Vi har en lille smule travlt, fordi vi skal være ude på pladsen 12:30 derom. Så nåede vi det. Alt er faldet på plads, og nu er der små 20 minutter, så vi skal spille. Så må vi se, hvordan det går. Jeg håber, at der kommer nogle folk over på en over nakken. Så skal vi ind og se nogle andre bands give den gas. Hvor kæft, der var en lang dag. Fucking sved i dag også. Så skal der pakkes bil!